Danzig er en studenterorganisation bestående af studerende fra universiteter og handelshøjskoler rundt omkring i Danmark. Som er gået sammen om at lave en platform for social innovation, et sted hvor folk kan ytre sig og blive klogere på, hvad social innovation er. Det er drevet af en hel masse forskellige studerende, som går på en masse forskellige universiteter. Unge studerende, som har det mål, at de vil ændre det samfund, vi lever i. Midlet, hvorpå vi vil ændre det her samfund, som vi lever i, er social innovation. Grundlæggende er social innovation penge plus hjerte. Forstået på en måde, at man både skal kunne skabe sorte tal på bundlinjen, men også kunne gøre en forskel ud i samfundet. Social innovation er nye løsninger, forretningsmodeller og organisationer, som fokuserer på at løse samfundets udfordringer. Og det er primært de sociale og miljømæssige udfordringer, som samfundet står overfor i dag. Det stærke ved socialt innovative virksomheder er i og for sig, at der hvor andre ser kriser, der ser de muligheder. Det er et mindset, det er nye løsninger på fremtidens udfordringer. Vi arbejder sådan i Danzig, at inden for den her store organisation Danzig, der er der en masse forskellige grupper. Vi mødes en gang om ugen og afstemmer forventninger og ser på, hvad der er for bevægelser i verden omkring os. Så mødes vi så i den store gruppe og finder ud af, hvad der sker generelt. Det, der er rigtig godt ved, at vi er rigtig mange forskellige i Danzig og en broget flok, det er, at alle folk har nogle forskellige kompetencer, som folk så sætter sammen. Kompetencer, som gør, at vi i Danzig er egentlig en højt specialiseret organisation. Og det afspejler meget, hvad kan man sige, ånden i organisationen. Det, at vi skal være diverse, fordi at den her diversitet ligesom skaber en form for synergi imellem de forskellige felter, som gerne ultimativt også skulle være med til at skabe en social innovation. Danzig 12 er en konference, som arrangeres af studerende og for studerende. Hvor at studerende kan blive inspireret, hvor studerende kan blive klogere på social innovation, og hvor studerende måske kan få lov at afprøve nogle af deres sociale innovative idéer. For os i Danzig, der handler det meget om de studerende, og vi sætter fokus på, at det ligesom er dem, der er fremtiden, og det er dem, der skal have den her grundlæggende opfattelse omkring social innovation. Danzigs mål er at holde en konference hvert år, og målet derudover er også at tiltrække så mange studerende som muligt, for ligesom at sprede budskabet og engagere de studerende til social innovation. Danzigs mission er at inspirere til social innovation i samfundet. Det vil sige for eksempel at inspirere til opstart og videreudvikling af sociale virksomheder. Og skabe en platform, hvor folk kan udveksle idéer, udveksle erfaringer og tanker om, hvordan man kan gøre en forskel ud i samfundet. Vi har brug for social innovation i Danmark, fordi at det er for nemt ikke at gøre noget.